Og det er en gammel garde, som består af cirka 80 garder i alderen 27 år. De har tamponform, ceremonigæster, og herude også har et farhold, sølvbrødershold og et helt blommehold. Jeg synes også, vi skal give dem en hånd for deres tredje plads i Open Stage. Dataopklaren vil i år vise deres helt nye tattoo, som er inspireret af musikken fra den sjældne Disney-film. Vi er både oplevet, at vi ser speed, forskellige show-elementer og solo-over. Det er første gang, vi her til DM optræder i en tusind former, hvor pigerne har fået lavet flotte uniformbukser. I har glædet sig rigtig meget til at vise det her tattoo. Ikke egentlig, det er flot. Garden bliver ledet af tamponmajor Nikolaj Rasmussen.
Thank you.